Velkommen til Krysterserveren. Her er nogle regler. Læser du dem op, Emil? Okay. En grief, tal pænt til alle. Respekter alle. Admins ord er lov. Ikke plan kreativ. Ingen x-ray eller flymod eller bare hacks. Vigtig info. Kul er in-game penge. Ha, det er godt. Okay, så lige... Jeg læser admins op. Okay. Admin er Mathias Krause, Pollefisker, Hans 2572 og Emil. Han er her. Milo her. Og har du husket at læse regler? Okay, det har vi ikke. Så starter vi Pollefisker så. Okay, vi starter med Pollefisker. Der er ikke så meget at vise ud af flot lavet have. Det er virkelig godt lavet af mig. Og Der er også en tilhæve, der er 2 Ja. haver. starter vi med kælderen. Okay, så går du. Ja, den er mega grim. Og det er mig, der har doneret alle de lapis-blokke. Så hvor skal du gå hen til at gå udenfor på min lille terrasse med en gris? Nej, altså så er der ikke mere at vise ud over en kæmpe creeper heroppe. Altså, skal vi ikke ud på din terrasse? Der er bare ikke en skid uden på den her. Det er min hyggelige lille terrasse mod bjerge. Okay. Nå, skal vi komme videre? Skal vi så se banken? Det er ikke mig, der laver den lyd. Nu er der lukket døren. Okay, kom ned i banken. Vi tjener ikke hinandens kister. Og banken hedder Kulkredit. Kredit. Okay. Hvor står det henne? Okay, hvorfor fanden er det closed under blok? Det var det, du tabte mig som en fandens mange gange her i dit hovedpar. Hallo, der er hul i taget. Er det en indre mand, eller hvad? Okay. Subscribe, hvis I ved, hvad det er, der der er ikke så meget at vise. Bare en Emilio her har fejlet lidt, fordi den skulle være 3 høj. Det skulle da indstillinger. Om der kommer så også en creeper og sprang halvdelen af banken, så er vi nødt til at Ja, bygge det helt op igen. Det er lidt træls. men oh my god. Okay, nu viser vi pizzeriaet. Nej, vi viser vores kæmpe store sø, der tog så fandens Ja, lang vi tid. viser den her. Jeg kommer til at smide diamondsvær. Okay, der er ikke så meget at vise her. At det bare er... Velkommen til restaurant Rangotan. Menukort, vandvågen, bøffer, kylling, menukort, fisk, kage, småkage, og hvis du er heldig, er der en diamant eller et gyldent æble. Jeg vil gerne have en Prisen diamant. for buffet er 40 kul, og et ser der 10 kul. Spis godt. Og så er det Må så hun ikke betale med mad egentlig? Jeg vil betale med Nej, et okay, steak. her bruger vi bare lige glowstone pulver. Her. Ja, det tager jeg. Så, Jeg skal lige have med mad, ikke også? Tak. Fik du en diamond? Så er der ikke så meget med at vise, er der? Okay, kom. Så Hvad fik du mig til? Fik du en diamond? skal vi vise mit hus og ejendomsmægleren. Jo. Og Nico og Emilio siger, at det hus, det skal vises, altså. Det er det vigtigste hus af Det alle. her hus, det er der ikke gjort så meget ved. Fordi en af de dårligste bygger, vi har på, der har lavet det. Det er Hansi. Det er Hans 2572, han er ikke så god. Han er, Nej, han er ikke så overpowered. han er lidt yngre end os, og han er ikke så god. Han er så, vi er yngre end ham. Og så vi så husk at lukke døren. Og vi så lukker døren op i os selv. Ejendomsmægleren, det er bare lige sådan. Der er ikke så meget Og at lige vise. fisser. Han har ikke smaller for helvede. Det er lidt grimt lavet, synes jeg. Ja, det er jo bare lige et eller andet lortehus, du bare lige op der. Okay, så det her det er vores nyhedsstation. Ja. Og som I kan se, har vi brugt lidt kreativt til at lave, men shit Ja. happen. Fordi det her, inden vi starter vores livestream. Ja, vi kommer til at livestreame. Vi skal til at livestream. Vi laver en Facebook-gruppe. Det er fandme Ja. klip. En Facebook-gruppe. Ja, vi nemt. laver en Facebook-gruppe, så det vil nok skrive. Men Ja. det her. Der skriver vi, når vi livestreamer. Måske laver vi en video ved det. Okay, kom, jeg tager bare den hurtige vej. Det gør jeg også. Oh fucking god, jeg har et hjerte tilbage. Okay, Jamen, så skal vi bare lige, hvad skal vi egentlig mere vise? vil jeg vise Emilos her hus? Det må jo ikke glemmes. jeg kan bare lige sige, at det er lidt fejlbygget i kælderen og sådan lidt, men, Ja, Nikolaj, må jeg købe? Nej. det er men jeg sælger grunden. Jeg ved ikke helt. Sætter du ikke grunden?
Til Og Brøndby. jeg tror... Sender du den ikke til en af de nye spillere, der kommer ind? Det tror jeg. Nej! Men, hvad hedder det? Ja, som I kan se, har jeg lavet sådan en lille trappe. Og så er det mest netter. Jeg har lavet en trappe. Ja, du har lavet. Men altså, det er jo ikke selve sådan huset, der er så pisse stort, men der er kælder, og der er terrasse ud til hele byen, sådan set. Okay, kælderen den er ikke så pæn. Ej, der er lidt fejl i luftet, det der. Ja, og så er det bare lige mit sommerhus, så viser det ikke det? Og så jeg har en lige... melonfarm. De har også vist os hemmelig militærbase. Ja, som Ej. ikke er hemmelig mere. Den er kæmpe mere for helvede. jeg kan se Men det vi hele. har, altså vi gravede lidt random hernede, så de fandt det i melonfarmen. Så. Kommer vi til at grave ind i. Okay, men fanden har ødelagt alt det dødt her? Du ved, jeg kommer lige hjem med For helvede, det er min pickaxe. Så jeg kan bare one shot. Okay, det kunne jeg så ikke. Du kommer rundt lige her. Hvad fanden har I gang i? Okay, Og så tager du bare alt mit okay. melon. Bare skal vi ikke bare spawn, og så bare... Jo. Det er først lige have 64 meloner, altså. Men Så ses vi en anden gang. ja, vi ses. Farveler, vi ses snart igen. Ja, vi laver flere episoder, så husk at se vores episode, hvor vi miner. Det vil vi blive meget glad for. Der kommer en kilo her også subscribe og med, like hvis jeg har for- tid der. Ja, I gør, Milo. I gør, Milo. I gør. Ja. Ja, så subscribe og like for mere Minecraft. Ses!